Hvad skal vi må unboxe i dag? Nå ja, det står nede under, så det er ikke, hvis vi siger retarderet, så ved I det ikke. Men her er i hvert fald noget fra dem. Et Corsair Vengeance 2100 trådløs. Det er et rigtig lækkert headset, som vi skal lave en Tech.dk med på et senere tidspunkt. Men lige nu, der er det storebroren til det headset, vi skal kigge på. Vi har det lige her. Det her er et anlæg fra Corsair. Det er vist også, så vidt jeg ved, det eneste, de laver. Det er et rigtig lækkert anlæg, og nu skal jeg lige indstille kameraet. Sådan der. Sorry. Så. Det er et rigtig, rigtig stort anlæg. Det er på 232 watt, og så tænker jeg, jamen bilanlæg, ikke? Det er på mere. Ja, men det her er super nice. Det er et computeranlæg, og jeg fiser ordentligt, nu skal lige finde noget skær med. Der er ikke noget bedre end en gammel rusten nøgle, det kan jeg godt fortælle jer. Jeg prøvede at åbne den her lille dejlige pakke, som i øvrigt vejer 12. Jeg kan ikke lige huske, hvad prisen er. Jeg vil skyde på, at prisen er ca. 2.000, hvilket jeg nok skal putte ned i beskrivelsen i morgen. Når I sender den her video, så ligger der ikke. I frygt ikke. I behøver ikke skrive det. Det kommer lige så fint ned i beskrivelsen, når jeg lige får tid til at putte det dagen efter. Men vi kan også starte med at åbne og sige, hvad der er nede i sådan en lille pakke her. Det er at pakke sådan forholdsvis hårdt ind. Nu ved jeg ikke, om I kan se en skid her, ja, vi kan lige prøve. Herover der har vi selvfølgelig selve subwooferen pakket ind her. Godt og forsvarligt. Tror jeg, det er subwooferen, ikke? Jo, det er subwooferen, der ligger her. Og så er selvfølgelig en masse andre ting i også. Her oppe i fronten, der ligger nogle kabler. Her er der et mini-jack til komponent. Og her har vi nogle højtalerkabler, et rødt og et hvidt. Og her har vi et ganske normalt trepudet strømstik. Også. Det er også meget lækkert at have. Lad os lægge det lidt til side. Ja, det er pakket rimelig solidt ind. Jeg kan sgu ikke rigtig lige finde ud af, hvordan alle ting lige skal behandles. Jeg ved, det er bare sådan nogle, der fylder. To tomme beholdere ved siden. Og så ligger der her en lille bitte pakke. Det her er en lille accessory pakke. Lad os prøve at kigge ned i, hvad der gemmer sig til. Den her, der finder vi blandt andet den fjernbetjening, man skal bruge. Det er en fjernbetjening med display. Rigtig lækker sag, vi kan kigge på lige om lidt. Ligger vi også lige herovre. Og herover har vi også noget rigtig frækt. Det her er, hvad jeg ikke kan se lige nu. Prøv lige at pakke det op en gang og se, hvad det er. Det er noget med vægt. Det var lige godt sans. Jeg tror, det har noget at gøre med fjernbetjeningen. Jeg er ikke helt sikker. Det finder vi også lige ud af på et tidspunkt. Den ligger vi også herovre. Hvor det? Der er nogle dutter her til at sætte højtalerne på. Eller er der noget flamenco? Det er faktisk noget flamenco. Jeg tror, det er til at montere højtalerne på siden af skærmen. Eller jeg ved ikke, hvad det her er til. Det følger bare med. Og så er der selvfølgelig ikke mere i den her kasse. Sådan er den væk. Godt. Nede i selve boksen her er der også den her. Endnu et tomt rør. Og det, der var inde i dem, det er det her. Det her er en af højtalerne, og her er den anden. Vi lægger lige den anden væk. Og så lad os starte med at pakke den her højtaler op. De ser rigtig lækre ud, de her højtaler, som jeg også kunne se på kassen her, inden vi åbnede den. Det er en rigtig, rigtig, rigtig lækker lille speaker. Jeg synes, den ser fræk ud. Især på grund af, at den har det blå inden, og den er bare... Altså, den er også ret tung, så man kan simpelthen mærke, at der er noget gods i den her. Og jeg kan forestille mig, at de her plastikstykker her, de er til et eller andet på højtalerne. Jeg ved ikke lige hvad, men i hvert fald, den føles rigtig, rigtig god solid. Den er også pæn med det der blå farve ind i. Det er en rigtig lækker speaker. Den sætter vi også lige over til siden, sammen med den anden, som er herovre. Og så har vi selvfølgelig det, som fylder allermest i den her, hvilket er subwooferen. Subwooferen i det her anlæg er vanvittigt stor. Og den er vanvittigt tung. Der er også den her. Her er der lige en lille user-manual, vi kan kigge på. Den fylder også med lige så fint. Som I kan se her, user's guide, der er blandt andet, hvordan du sætter det op, indstillinger på din touchskærm, hvordan du forbinder alting, hvordan du skal sætte det op i forhold til din computer og diverse lydindstillinger. Specs er der også. Her er der sådan noget high power. 2,1 PC speaker system safety information. Der står nok bare, at du ikke må skrue alt for højt op og så stikke hovedet ind i subwooferen. Udover det har vi som sagt ikke rigtig mere ud over den her store ting. Her er subwooferen, vi prøver lige at fjerne. Den her gigantiske kasse for mit åsyn, så jeg kan koncentrere mig om, hvad det egentlig er, vi skal kigge på i dag. Ikke også? Det allerførste, vi havde, det var selvfølgelig de her lækre højtaler. Vi lige sætter den her. Pakker lige den anden op. Den pakker rigtig godt ind. Jeg tror lige, jeg gør noget andet. Jeg tænder lige noget lys i mellemtiden også. Så.
Her har vi den anden lille speaker. Også en rigtig lækker lille højttaler. De er faktisk ikke så store, som jeg troede. Jeg troede, de var noget større. Når man ser dem på den her, der ser højttalerne meget store ud i forhold til subwooferen. Og de er forholdsvis diskrete, og det er meget lækkert. Også hvis du skal have dem op på bordet, de ikke er alt for voldsomme. Jeg kan forestille mig, at de spiller godt, fordi der er eddermame noget vægt i hvert fald. Men der har i hvert fald de to speaker. Nu sætter vi lige herover. Og så har vi som fedt også subwooferen, som vi lige skal have pakket op. Jeg ved ikke, om den er til at pakke op. Ja, den er nemlig lukket her i bunden. Så vi lige cutter en gang. Og åbner. Godt nok. En ordentlig base det her. Ej, hvor sindssygt, man. Den er også lukket hernede i bunden. Den er helt fedt. En monster. Og forstærkeren på selve anlægget er selvfølgelig også indbygget i subwooferen. Prøv lige at sætte dem her op. Åh! Sådan ser det ud, når det hele er pakket ud. Og så har vi selvfølgelig alle de kabler, der er fulgt med. Vi har kablerne til højttalerne. Vi har kablet fra ens enhed og ind til selve anlægget. Og det er meget rart, det er komponentkabel, der går ind i. Så kan man også sætte alt muligt andet til, som f.eks. en ekstern forstærker, et mediecenter, en computer, et eller andet. Her er som sagt strømkabel. Her er fjernbetjeningen, den kan vi også lige prøve at pakke ud og kigge på. Det er godt nok noget lækkert kram, det her, det er lavet. Det føles til at være ret solidt, men det har jeg sagt før, og der viste det sig at være noget af lort. Der tænker jeg på det Triton headset, der har fulgt en masse shit med, hvis man ikke virker en skid. Her er der nogle fede ting med den her fjernbetjening. Jeg prøver lige at gøre fokus i den her retning. Der. Cirka. Først og fremmest har vi displayet her. Så har vi en lille skrue op og ned knap. Tror jeg også til den menuvælger. Ja, det er en menuvælger, for der er også en trykfunktion. Her er der et tænd sluk knap. Hernede har vi en højttaler. Jeg kan huske hvad det der er. Det er nok en mode. Og det her det er vist en ekstern enhed. Spil og ikke spil. Oppe i toppen, som I kan se, har vi en mini USB. Ikke den klassiske, men en der er lidt tykkere. Og herover har vi det ene indgang til for eksempel, altså det her, det er hvis du gerne vil spille noget på anlægget. Altså hvis du har en telefon og sætter jackstick ind i her, så kan du fyre den af. Hvis du sætter jackstick ind i her, så er det til højttaler. Hvis du nu har et headset for eksempel, du gerne vil høre musikken på headset i kort tid, så kan du smække dem ind i der. Men i hvert fald, der er en mini jackstick indgang her, og der er også en mini indgang på den her. Det vil sige, der er to jackstick indgange. Lad os lige prøve at se, om vi kan stille det skarpt. Der. Lad os prøve en gang at tage alt det her væk, alle de her kabler, fjernbetjeningen, som er nice lavet, med nøgler, røven også for den sags skyld, derhen. Så er der lige højttalerne her, som I kan se, så har højttalerne, vi kan lige prøve at tage den helt tæt på en gang, sådan de ser ud. De er rigtig, rigtig lækre at se på, jeg kan godt lide det der blå look derhen i, det ser rigtig fedt ud, og de har også en god vægt. Så det er i hvert fald en fed højttaler. En anden ting, vi lige kan se på, det er, hvis jeg lige gør mig lidt umage her, så kan vi se alle indgangene, der er på den her. Der er som sagt komponentporten ind, der er AUX ind, der er til fjernbetjening, der er til højttaleren, og så er der også herover til strømmen også. Og det her, det er aluminium, eller faktisk børste aluminiumplade, det føles rigtig, rigtig lækkert at røre ved. Og den er fucking tung, så jeg sætter den altså lige ned igen. Den er rigtig vej, selvfølgelig. Jeg ved ikke, hvorfor en subwoofer skal være så stor. Jeg går ud fra det for at give en ordentlig lyd, og for at give den ønskede lyd i sådan et her anlæg. Men i hvert fald, det her var min prøvende, fokuserende unboxing. Som sagt, med diverse kabler, en lækker fjernbetjening og strømkabel. To af dem her, jeg ikke helt ved, hvad er til. Men det finder jeg lige ud af til TechDK'en, der kommer med det her anlæg, og det kommer på et senere tidspunkt. Det irriterer mig, at jeg ikke kan, hvad det er til. Kan det være vægbeslag eller noget? I don't know, vi finder ud af det. Men i hvert fald, tak fordi I gad at kigge med på den her lille unboxing af Corsair SP2500 High Power 2.1 PC Speaker System. Fordi det står nemlig lige der, hvis I er i tvivl. Og by the way, det koster ca. 2.000, og jeg ved ikke, hvordan lyden er. Det finder vi ud af i Tech.dk. Så om ikke andet, jeg vender tilbage. Vi ses! Ha' det rigtig godt. Hej.